Efter gigasuccerne Aladdin, Den Lille Havfru, Shubidua The Musical og senest Klokkeren fra Notre Dame, vender Fredericia Teater blikket hjemad. Glæd dig til den fantastiske historie om Tommy og Rasmus. En helt ny kæmpe musical for hele familien. Billetter fås på sebakmusical.dk. For du har gjort mig til den, jeg er.